blevet tid til, at vi skal have tjekket, om vores bier skal forårsfodres. Den nemmeste måde at gøre det på med et opstablet kunststofstade, det er simpelthen at løfte på stadet. Man kan nemt mærke, vejer det ikke så meget, så skal det fodres. Vejer det rigtig meget, så skal det ikke fodres. Er man i tvivl, så giver man den en pak. De skal veje godt til om foråret, for det er nu, de skal til at yde. Og det er nu, de begynder at bruge noget. Så det, man gør, det er, hvis den skal have noget fod, giver man en lille smule røg. Ikke ret meget. Så lukker vi op. Giver vi en lille smule røg under dækpladen. Så tager vi vores foderpad. Den, som bitømmeren også passer i. Og så har vi foderdejen, som den er Bifonda. Sørg for, at den har været inde, så den er lukken. Fordi så kommer bierne nemmere i gang med den. Men den synker også til på foderpladen, så der ikke bliver noget sted, altså sådan, så det lukker til, sådan, så varmen ikke går, kan fise af. Og så skærer man simpelthen et hul, der passer nogenlunde til hullet i foderpladen. Fasten. Fjerner det. Og lægger ind over her. Så er vi klar til lige at flytte dækpladen. Og lægge foderpladen på. Man skal ikke begynde at tage tavler op eller noget her om foråret. Det kan kun signere dem. Man kan ikke hjælpe dem med noget. Så bare de har fodret nok, så skal de sådan set bare have ro og fred igen.